mødt ham 3 gange. Ja, og der har han også været kæmpe røvhul. Er du klar over, hvordan han sviner mig til? Han er en kæmpe idiot. Han er jo skide sød, når vi er alene sammen. Eller det kan du ikke bruge til noget. Hvad hvis du kan ikke have et forhold med en, du kun kan være alene med? Er du total idiot, eller hvad? Jeg gider slet ikke høre på din mening. Jeg synes, det er latterligt. Nej, det er totalt urealistisk, det der.